I aften er Storm, Mathilde og Ingrid fra Gerlev taget ind for at præsentere løverne for en handel, de ikke kan afslå. Kære løver, vi kommer fra Gerlev Idrætshøjskole, og for en camp, der lover vi jer 100% af vores kærlighed til Roskilde. I er 123 mennesker, som fester på få kvadratmeter. Hvordan forholder I jer til det? Vi gør rent hver dag på højskolen i en halv time. Gør I så ordentligt rent, eller? Ja, altså bare se her. Swing it med din krop, når du rydder op. Du kommer lidt i gang, når du starter med en sang. Swing it lidt. I nævnte, I var 123 mennesker. Men synger alle med? Er der liv i det? Ja, i den grad. Og det kan I jo også se et eksempel på her. Det må jeg give jer, Gerlev. Jeg kunne fandme mærke kærligheden hele vejen igennem kroppen. Det glæder mig til at opleve. Enig. Har lige den urolighed, om vi overhovedet kan finde ud af at feste. Om vi kan feste? Vi har de bedste fester. Bare se der. Altså, hvad fuck tror du, vi er? Vi skal på Roskilde, vi skal drikke og vi skal roe, vi skal være bedste stive. Vi skal drikke. Jeg har besluttet at give jer en camp. Nej, vi skal på Roskilde! Tak. Jeg vil ikke fortryde. I vil ikke fortryde. Så det er tak. Hej, Magnus.